I Viborg diskuteres en ændring af dæmningen, der opdeler Søndersø og Nørresø. Hos Viborg Ro- og Kajakklub ser man fordele i at ændre dæmningen. Altså for så vidt ville det jo være fint for os, ikke også? Den kunstige dæmning er i vejen for livet på søerne. I forbindelse med, at man har lavet en stor udviklingsplan for Viborgsøerne, der har der været forslag fremme om at gøre passagen mellem de to søer bedre, sådan så man kan komme igennem henholdsvis med sejlbåde og med robåde. I klubben bliver der ofte snakket om det under formiddagskaffen. Vores gamle træner, han skulle dø nu. Men det er ikke kun en eventuel bro, som vil kunne løse problemet, mener Vibeke Galsbo. Man kunne måske lave noget trafikregulering med nogle røde lys og nogle grønne lys, der fungerede, sådan så man kunne se, nu er der passage, eller sætte et rundbuespejl op, så man var i stand til at se, kommer der nogen på den anden side. Man kan ingenting se, især ikke når man kommer fra Søndersø og skal i Nørresø, så kan man ikke se, om der er nogen både på vej igennem. Forslaget møder også modstand, især hos Benjamin Preisler, som ser en masse ulemper ved det. Det synes jeg er synd. Det vil ødelægge den charme, der er ved søerne også, synes jeg. Han er overbevist om, at pengene kan bruges et bedre sted. Jamen, jeg synes, at vi kan bruge dem på de ældre eller på børnene. Om der kommer enighed om et forslag, er ikke til at sige. Jeg tror, der er flere folk, der er glade for, sådan som det er nu, end dem, der vil lave det om. Men en ting er sikkert. Hos Ro- og Kajakklubben vil man fortsat kæmpe videre for en ændring af dæmningen.